wagon on my feet, lead it on my game, I know. Jeg hedder Henrik Schütze, og vi er nu på Krøyers Plads, på det gamle brygge her omkring det grønlandske, det islandske og det færøske område på Christianshavn. You have never seen me be. Vi har havnen herude, vi har den nye arkitektur, og vi har det her rum her, som endnu ikke har fundet sin til det, det skal dannes til. Jeg gik forbi det for et par måneder siden og så ind, og jeg tænkte, det må være fantastisk at vise sine billeder her. Kontaktede NCC, og en uge efter vendte de tilbage og sagde, lad os gøre det. Derfor er vi nået frem her nu til et møde mellem rummet og maleriet. Til et møde mellem det gamle Christianshavn og det nye Christianshavn. Og det er en fantastisk oplevelse at få lov at vise sin kunst i sådan nogle omgivelser. Velkommen. I'm your fame, you can accuse me too. I am the death, I'm the blue, I'm the God, you can accuse me too. Why won't you let me, just let me, oh, darling, love me too.